Jeg sender en gang imellem live på Facebook, og det er der en del, der er ked af, at jeg gør på skæve tidspunkter. Men med denne video har jeg ønsket at lave en voice-over, så dem, der ikke var med til live, de kan få den her farvelægning af Three Scoops Kaminen, selvom de ikke var med live. Jeg starter med at tage min stamp body frem og finde noget Nena-papir. Jeg bruger Nena-papir, fordi jeg har tænkt mig at farvelægge med Copic. Og efter min mening er Nena-papir det bedste til Copic, og det er helt okay at have en anden mening. Det handler lidt om, hvad man er lært op i. Jeg flytter stemplet undervejs, fordi at jeg får lyst til at stemple 2 kaminer, i tilfælde af, at den første jeg laver, at jeg laver fejl på den. Så kan jeg farvelægge på nummer 2, uden at skal finde alle tingene frem og stemple en gang til. Så først så stempler jeg lige den her, i tilfælde af, at jeg laver fejl, kamin, og så stempler jeg den, jeg egentlig har tænkt mig at farvelægge. Nu finder jeg så min tingeltangel, der hører med i det her byggescene-sæt op, og det stempler jeg med en akrylklods. Jeg kommer aldrig til at stemple kun med stamp body, for jeg elsker min akrylklods og bruger den rigtig meget, også selvom jeg har stamp body fremme. Så jeg stempler lige de her ting, og tænker, at dem farvelægger jeg til sidst i videoen. Nu har jeg fundet mine tusser og gør klar til at starte min farvelægning. Jeg vil starte med alle de dele, der skal være træ, og lige nu fortæller jeg, hvorfor at jeg har valgt at vende papiret, på trods af, at det ser træls ud for dem, der kigger. Men det er altså fordi min hånd, den har meget nemmere ved at farvelægge lige streger på den her vinkel, end hvis det lå helt lige, så skulle jeg sidde i sådan en skæv vinkel. Jeg starter med at lægge mine skygger, min mørkeste skygge, og dem lægger jeg der, hvor jeg føler, at den øverste stykke træ ligesom skygger ned, og fra bunden, der lægger jeg dem så nedefra og op, fordi at jeg tænker, at lyset falder lige i midten af den her kamin. Her vælger jeg at farvelægge under stenene, som skal være det her træpanel, som er hele vejen rundt om den indre kamin. Og nu tager jeg så min mellemfarve og farvelægger så godt som jeg kan i de her meget tynde streger, og viser, at jeg maser min lillefinger. Det er den, jeg lægger vægt med, så den bliver mast alt efter, hvor hårdt jeg trykker, og i dag, der ryster jeg rigtig meget, så derfor så får den rigtig meget tryk. Den her tusch, jeg lige har taget frem, kan jeg allerede, da jeg starter med at farvelægge den, se og mærke, at den trænger altså til noget genopfyldning. Og man kan se, at den ene ende, den er lysere end den anden, og det er sådan, jeg ser det. Så jeg genopfylder den lige, og så går jeg videre til at farvelægge med min mellemfarve her i midten, hvor det her træpanel er. Og da jeg så tager fat i min lyseste farve, så kan jeg rigtig tydeligt mærke, at den er blevet genopfyldt, og den er meget mere behagelig at farvelægge med nu. Så det kører, og den blender rigtig flot, fordi den nu har fået det genopfyldt, den her farve. Jeg finder min røde kombination frem, som jeg vil farvelægge selve kaminen med kaminvæggen. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde den. Og der ligger min skygge, den ligger oppe under træpanelet, og helt tæt ned til det nederste træpanel. Jeg tænker, at kaminen den er lysest der, hvor lyset det ligesom kommer inden fra selve ilden, så den vil være lysest lige på midten. Så nu hvor jeg skifter over til min mellemfarve, så sørger jeg for, at der lige på midten til begge sider, der er der lysest, der efterlader plads til min lyseste røde. Og ellers så dækker jeg resten både i top og i bund, så det kun er her, både til højre og venstre, at jeg har lagt min mellemfarve. Når jeg så tager min lyseste røde, så kan jeg dække resten ind, og man har den her illusion om, at ilden den lyser op på siderne ud på den her kaminvæg. Nu tager jeg inde i selve kaminen, og der tænker jeg lidt ligesom her udenfor, hvor der er lysest her, at lyset fra selve ilden, den rammer den her kant og den her kant først, fordi de ganske enkelt er tættest på, hvorimod hjørnerne er længere væk. Om det er rigtigt i virkeligheden, det ved jeg ikke. Det er bare natjalogik.
Det, der er tættest på lyset, vil være lysest. Det, der er længst væk, vil så være mørkest. Og så bliver det bare bedst, når der er den her forskel, så man ligesom kan se, der er dybde ind i kaminen. Så jeg har sat C7, C6, C5, C4 og C3. En masse C'er. Så jeg starter, som jeg prøvede at forklare, med at lave min mørkeste C-farve, C-grå her, den ligger jeg i hjørnerne, og den udvider jeg så lige så langsomt, indtil jeg mødes inde ved ilden og på top og højre og venstre side af det her hul, hvor kaminilden ligesom er inde i. Så jeg starter fra den mørkeste, og så går jeg skridt for skridt, lysere, lysere, lysere i buer ind mod ilden og op mod toppen. Og nu begynder jeg altså at dække siderne til, og efterlade en lille smule plads til den lyseste grå, rundt om selve ilden og op i toppen, som er de sidste 2 steder, jeg tænker, at der skal der dækkes. Nu vil jeg farvelægge den her ydre kant, og der tager jeg de 3 lyseste C'er, 5, 4 og 3, og så dækker jeg i streg fra bunden og blender dem sammen. Stenene, som jeg skal til at farvelægge nu, vælger jeg at tage C7, C5 og C3. Og så lægger jeg i sådan nogle folder og krøller min dybeste skygge. Der, hvor der skal være huller, hvor der ligesom skal være små folder i stenene. Så tager jeg min C5 og dækker det meste af yderkant på hver sten. Så den ligesom får sin mellemfarve, sin oprindelige farve. Og så tager jeg og dækker det hele med min C3, som ligesom bliver der, hvor stenen er highlightet af lys. Nu vil jeg farvelægge selve træet, der brænder, så der tager jeg de samme brune toner, som jeg brugte til træpanelet. Men i toppen af dem, jeg blender dem fra mørkest i bunden, lysest i toppen, og så bruger jeg en gul allerøverst. Og det er fordi, at jeg tænker, at ilden den skinner ned på det her træ, der brænder. Nu farvelægger jeg selve ilden, og ilden i et bål er lysest, hvor det er varmest, så det skal være lysest i midten. Så har jeg allerede lagt den lyseste gule i midten, og så tager jeg det her orange og lægger sådan lidt pletvis ud til kant og dækker det hele med min lyseste orange. Jeg tager en farveblyant og laver nogle streger i ilden for at give lidt mere liv og levende ild. Oprindeligt havde jeg ikke planlagt, at jeg ville farvelægge de her tingeltangler, der følger med. Men jeg vælger at påbegynde den proces og starter med de her Christian og vælger en god julegrøn kombination. Den kan selvfølgelig læses i hjørnet, ligesom de fleste andre af mine kombinationer kan undervejs i en video. Og så diskuterer jeg lige lidt med mig selv og dem, der følger med, om bærene de er røde eller om de er hvide. Og vi bliver alle sammen enige om, at de er røde, så dem finder jeg en anden rød kombination til, end den jeg har brugt til selve kaminen. Det er den samme røde kombination, som jeg bygger lidt ud på og vælger at bruge til resten af tingeltangel. Julestok og julekugle vælger jeg at give en lys blå ude i kanten nu, fordi jeg tænker, at den er god som en skygge på hvidt, og den skal have lov lige at tørre lidt, så jeg giver den blå nu, og så arbejder jeg videre med noget andet, mens den tørrer. Jeg tilføjer noget gul til vedhænget på den ene julekugle. Så begynder jeg arbejdet med den her stabel af pakker. Og til den skal jeg også lige finde mig nogle farver. Jeg bliver enig med mig selv om, at den skal være lysere grøn, eller i hvert fald en anden end den her julegrønne, jeg lige har brugt på Christianen. Og at jeg vil have både selve kasse og låg de samme farver her. Man kan jo ellers skifte lidt og lave en meget farverig stabel, men jeg vil gerne have den bliver sådan nogenlunde rolig. Så jeg tager en grøn til den nederste pakke her, og så finder jeg mine røde tusser frem igen, som jeg så bruger til at farvelægge den her øverste stabel. I den her røde kombination tilføjer jeg en mørkere, end da jeg lavede Christianens bær. Så den starter altså med en R29, og en R24 og en R22 til slut.
Det er typisk det, jeg sådan bruger til sådan en god julerød eller postkasserød. Undervejs her har jeg lidt par hunde, der skal lukkes ind og ud, så jeg klipper lidt i det, og det giver lidt problemer med lyden, der hakker. Båndet her på gaven vælger jeg, at jeg vil lave i en orange-gul, gerne over i det guld. Så jeg starter med min mørkeste orange og forsøger at lægge sådan nogle folder ind i båndet. Så 2 nedefra og 1 oppefra. Og så arbejder jeg videre med min mellemfarve. Og forsøger stadigvæk at arbejde ud fra, at jeg gerne vil have de her folder kan ses. Men det er sådan, når man bruger alkoholtusser, så løber alkoholen jo gerne ud af papiret. Og nogle gange kommer det til at blende mere, end man egentlig havde tiltænkt. Derfor finder jeg min farveblyant frem igen og bruger den til at forstærke de her dybe orange folder, som gør, at båndet, det kan ses, at båndet det ligesom bølger. Nu er min julesok og min julekugle, den blå farve, tør, så jeg kan arbejde videre med min røde og få farvelagt de her røde striber i min julesok og striberne på min julekugle. Så jeg starter med min mørkeste røde ud til kant, ligesom jeg har lagt den blå som skygge, så er det samme kant, jeg arbejder med den mørkeste røde. Nu tager jeg mellemrød. Og så efterlader det her lille hvide i midten, hvor jeg kan tage min lyseste røde, og så bliver det highlight, der gør, at det ser ud som om den krøller. Til slut får julekuglerne her en omgang farver. Jeg kan mærke, at jeg er ved at begynde at have mast min lillefinger så meget, fordi det er små ting, at jeg arbejder med, at den er ved at være helt flad på den ene side. Og det er altså den her modvægt, jeg snakkede om, at når jeg skal farve noget småt, så er det min lille finger, der er vækststangen. Det er altså den, der bliver mest flad. Og så er jeg sådan set færdig for den her gang. Og jeg takker dem, der har fulgt med live. Og siger tak for i dag. Jeg klipper ud på et senere tidspunkt. Jeg forsøger at love at lægge et billede ind med kombinationer, jeg har skrevet ned undervejs. Og det kan man så se i kombinationsalbummet inde i gruppe for Stamps Are Forever.